interesserer du dig for erhvervsejendom, så er der god grund til at følge med lige her. Mit navn er Jakob Lefevre. Jeg stifter af erhvervsmægler Estate Concept. I dag befinder vi os i Stefansgade, hvor vi skal præsentere en erhvervsejerlejlighed til eget brug eller investering. Synes du, det lyder interessant, så har jeg gode nyheder, for som altid vil jeg invitere med på en fremvisning, og det er denne vej.